Møller, hvor et knald af et raballer fra stor kinesisk fyrværkeri. Og jeg kan knap nok huske, om du skal en buske, om det egentlig er noget, jeg kan lide. Dengang jeg var 20, var jeg god til at lyve, og det var åbenbart noget, de kunne lide. Men så mange andre mænd tænkte jeg kun med den, men det måtte man jo ikke sige. Ja, Gud, han har grint sig halv ihjel, da han overlod mænd med at tisse med for sig selv. Og så stod vi med den. Men nu er det samme med kvinder, at man meget sjældent vinder, for det er dem, der har den, der skal til. Så kan vi skrige og råbe og prøve at spille klog, det er der bare ikke noget at gøre ved. Men i min stille sind, der vipper en lille pind, og det er den, der gør det svært at få det let. Når man har øl, varm og is, så kan man ikke få noget, og så snakker vi ikke mere om dem. Ja, Gud, han har grint sig al ihjel, da han overlod mænd med at tisse med for sig selv. Og så stod vi med den.